Vi har en strategi, der hedder One Nordic, Safer, Bigger, Better. En del af den, det er, at vi skal udnytte den teknologi, der er omkring os, og det går rigtig stærkt i øjeblikket. Cooper, den er her, fordi det er et spændende globalt projekt, der er omkring førerløse straddle carrier. Og der er vi så heldige, at den førerløse maskine, den er havnet her i Aarhus. Vores konkurrenter, de flytter sig også inden for det her område. Derfor så er det vigtigt, at vi tager den her teknologi, og vi lærer, hvordan fungerer den her. Vi tilpasser den til vores forretning, for der er ikke nogen tvivl om, at konkurrencen er hård i øjeblikket, men vores kunder flytter sig også. Planen er, at vi skal teste den og finde ud af, hvordan den virker. Sætte PMC af en anden leverandør end de andre, vi har. Og så skal vi sammen med dem udvikle den her teknologi og se, hvordan får vi det tilpasset, således det kan arbejde for APMT. Lige nu tester vi inde på et meget lille lukket område. Vi tester forskellige færdigheder af. Efter testfasen, så skal det så evalueres, hvorledes at det er noget, man ønsker at arbejde videre med, eller testfasen den slutter der. Det vi håber, det er at få en leverandør, som selvfølgelig kan hjælpe os med at udnytte den her teknologi, således at vi kan blive mere effektive, sikre og konkurrencedygtige.